Kan børnene sige hallo? Hallo! Ja, jeg vil se bold, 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 bold! Hey, og Vicky, jeg lægger bolden ind til Simon Bolsen. Ja, et hurtigt mål! Hi, John. Hold kæft! John, jeg kan godt forstå, at du er vred over, at du ikke kan se alle VM-kampene. Men ved du hvad? Det kan du med bokser. Tak! Selv tak! Hold kæft! Kan du heller ikke se alle VM-kampene? Det kan du med bokser for 89 kroner om måneden. Modtagerudstyret får du med for kun en krone. Husk, med bokser kan du altid se TV2 og alle DR's kanaler. Ring 70 333 221 og hør mere.